Violent. Fuck, hvor freaket. Pæs lige meget. Der står majskoldt på tv. Hvis I kan se det, så står der majskoldt på tv. Ja. Velkommen til majskoldt på tv, hvor mig og Rune, vi vil diskutere et eller andet random emne. Og jeg har så fundet på emnet Lil Wayne. Det vil sige, at vi skal synes om ham, og så skal vi bare diskutere det, og måske komme vi op og slås. Det vil vi ud af. Blå biler. Ja, Rune, du starter. Jamen, jeg synes, Lil Wayne, han er faktisk en fin kunstner. Altså. Ja. Det styrer du selv. Altså, han er en fin kunstner, jeg har ikke noget imod ham som sådan. Altså, noget af hans rap, det er ikke så pisse fedt. Men resten, det er noget af det, det er også godt nok. Altså. Jeg har da ikke lide den der med... den der... altså, jeg synes, det er pop. Hvad? Ja. Jeg synes ikke, det er rap rigtigt. Og altså... Jamen, hvad mener du med, hvornår er det rap, og hvornår er det pop? Altså, rap, det er når det er rap. Jamen, hvornår er det rap? Altså, hvad skiller rap fra pop? Pop, det er mere poppet. Ja, altså, du burde jo kunne sige noget mere om det. Jamen, altså, jeg ved ikke, hvordan man skal forklare det, altså, som seriøst. Men så kan du ikke sige, at det er pop, hvis du ikke ved, hvad pop er. Jeg ved godt, hvad pop er, men jeg kan ikke finde ud af at forklare det. Jamen, du burde jo forklare det, hvis du ved, hvad det er. Jamen, altså, dem... Hold lige kæft. Ej. Altså, jeg prøver at forklare det, okay. Ja, godt nok. Godt nok. Så lytter vi bare. Godt nok. Så lytter vi. Så lytter vi. Hold lige kæft. Rune. Så forklaret. Jeg sagde, du skulle holde din kæft. Men i hvert fald så... Ej, men... Så forklaret. Jeg er i gang! Okay. Pop, det der skal være pop for rap, det er pop, det er... altså, rap, det er jo sådan noget mere sådan... Man fanden skal forklare... Jeg tænker lige, altså... Det er ikke bumser her, hej. Okay, hvordan fanden forklarer jeg det? Blå biler. Altså, du mener sådan, du har tabt diskussionen nu? Nej, hvordan mener du, at man også skal pop for rap? Altså, jeg vil ikke mene, at jeg kan skille pop fra rap. Altså, udover at pop, det gør, at folk de sælger mere ud. De laver flere t-shirts. De begynder at sælge t-shirts. De begynder at lave deres musik mindre hardcore, hvis man kan sige det sådan. Jamen, det er det, jeg synes, hans musik, det er mindre hardcore. Han er alt for meget sådan sell-out ting, og... Hvorfor han sell-out? Fordi altså, han startede med at lave musik, der lavede han sådan noget DJ noget. Det jeg synes, det var mega fedt faktisk. Hvad er det for noget musik, han lavede der? Han kan ham som DJ. Nej. Vi slår op bagefter. Men han er sådan... Jamen, det synes jeg gjorde, det var, han lavede mega fedt musik, sådan noget rigtig musik, og så begyndte han bare at lave... Hvad var det for noget, du nævner nogle navn på sangen? Det ved jeg sgu ikke mere, jeg har hørt en eller to af dem før, eller sådan noget der. Okay, og hvad mener du så, der er gået galt med ham nu? Jeg mener, det han ikke går, det han er solgt ud, fordi han begyndte bare... Han tjener nok penge på det, og så begynder man at lave noget andet. Og hvad er forskellen på det, han lavede der, og det andet, han lavede? Det han lavede før, det var sådan noget techno. Jeg havde jo techno også. Men det var, hvis det er lavet ordentligt, så kan jeg godt lide det. Altså hvis du ligesom, altså der er mange, de laver sådan du, og så går der sådan en halv time eller sådan noget der også. Det er jo også forholdsvis techno. Nej, men techno, det kan være mange forskellige ting. Jeg mener, så det behøver bare du. Altså der er jo 80 forskellige stile inden for techno. Ja, det er mere i hvert fald. Altså, man lavede sådan noget godt techno, sådan noget han, altså man hører mig arbejde på det og muligt. Og så begynder jeg, altså jeg var ikke født, da han lavede det, tror jeg ikke. Jeg har hørt meget musikken og muligt. Stop med at komme med sig på det der. Det siger du selv. Kæft. Det synes han okay, det han har solgt ud, og så ligner han lort. Er du sikker på, at det ikke bare fordi du har set en masse billeder, som folk de har postet med, at han er lort? Er det ikke derfor, du hader ham? Nej, jeg har aldrig kunne lide hans musik. Aldrig kunne lide det. Okay. Aldrig hørt det, aldrig kunne lide det. Aldrig hørt det? Nej, jeg har, eller dig og... Ja, du har lige selv... Nej, det jeg mener vel. Godt nok. Men dig og... Du har lige tabt diskussionen. Nej, jeg har dig og en anden ven, ikke også? Altså, jeg må ikke navn det. Blå biler. Godt nok, kom videre. Jamen, I har jo spillet en masse pis med ham og alt muligt. Som hvad? Drop the World. Den har jeg aldrig vist dig. Jamen, det har ham den anden der. Ham der har lyshår, så du har briller og... Nå, det styrer du selv. Bor i en gade for dig. Ja. Han spillede den der Drop the World, han spillede alt muligt pis med Lil Wayne. På et tidspunkt. Og jeg synes bare, jeg hader det musik, jeg afskyr det så sindssygt meget. Okay, nu retter jeg mig selv lidt. Den eneste gode sang, jeg synes, jeg nogensinde har lavet, det er Mirror. Okay. Den synes jeg er fed. Ellers kan jeg ikke lide det. Ja. Stammer du også, når du skriver? Nej. Fuck dig. Du kan ikke stamme, når du skriver. Du er en idiot. Det kan man sgu da godt. Det er bare en klump. Men
Altså, du sidder bare og skriver, men. Ja, det gør 80 gange, eller hvad? Ja, Okay. det kan man da godt, altså, men der er ikke Så nogen, du der gør stammer, når du skriver. Det lyder det. fint. Der er ikke nogen, der gør det ved et uheld, men folk kan godt gøre det med vilje, altså. Ja. Stammer også, altså. Ja, altså, der er ingen, der stammer, når de skriver. Så skriver de sådan, men, kold, tv. Altså, der er ingen, der skriver for helvede. Nogen gør det nok for at prank deres lærer, eller så pisse jeg også bare sige. Så, altså, har du nogensinde set en dude, der ikke går på din skole? En dude, lige præcis. Ja, altså, en person, der ikke går på din skole. Ja, min skole er fuldt spærret, så ved du godt. Ja. Ej, det En person, der ikke går på din skole. En person, der ikke går på din skole, der har prøvet at pranke sin lærer ved at stamme, når han skriver. Så han bare skrev, der var engang en hund, der hed Blåbitter. En hund, der hed blå biler, simpelthen. Ja. Okay, altså, ej, men jo, det er jo nok sket før, altså. Jeg tror, vi kan uden for emnet. Så jeg skulle lige så sige det faktisk. Jeg ved, jeg har bemærket for mig, jeg prøver at trække lidt længere faktisk. Du stammer. Jeg siger det senere. Jeg stammer, jeg ved det godt. Du er en lort. Afgrundsresten. Peace out. Ej. Maja Rimel!